Make er en byggeteknisk rådgivningsvirksomhed. Her der laver vi projekter, hvor vi renoverer andelsboligforeninger, ejerforeninger og almene boligforeninger. Vi renoverer tag og vinduer, facade. Vi renoverer vand- og faldstammer, altså VVS. Så har vi også kloak og fugt, så det er klimaskærm og ligesom de faste bygningsdele, som vi håndterer. På den måde, vi har struktureret Make, så har vi en byggeafdeling, der tager sig af klimaskærmen. Så har vi en VVS-afdeling, der tager sig af vand-, faldstammer og varmesystemerne. Og så har vi en kloakafdeling, der tager sig af fugtprojekter og kloak. Derudover så har vi en vedligeholdelsesplansafdeling, som sørger for at lave de 10-årige vedligeholdelsesplaner, tilstandsvurderinger og regne budgetter, blandt andet til generalforsamlinger. Den her sum, det er sådan set Make. Og det vigtigste, vi vil i Make, det er at give vores kunder tryghed. Vi vil gerne prøve at holde dem i hånden, fordi det er jo tit og ofte almindelige mennesker, der sidder op i de her bestyrelser, som bruger deres fritid på at skulle lave foreningsarbejde. Og vi vil gerne hjælpe dem, så det bliver så nemt som overhovedet muligt for dem at gennemgå en ofte ret kompliceret proces. Og det er så det hele vores kerneværdi, det er at skabe tryghed for vores kunder.